Jeg hedder Mads Krohl og går på fysioterapi 6. semester, hvor vi har et holdspilsforløb lige nu. Vi har haft forskellige grupper af mennesker ude i samfundet, som vi har skulle ud og prøve de her spil med. Vi havde en gruppe KOL-borgere ude på et træningscenter, som vi er ude og prøve det her med. Og vi har specifikt lavet spillet om til den her målgruppe. Og det synes de var rigtig sjovt. Lidt skeptiske omkring det, fordi det er noget, de ikke havde prøvet før. Men det gik rigtig godt. De synes, det var sjovt, og det var meget hårdere end det, de plejer. De bliver tvunget til, de studerende, at agere sammen med de patientgrupper, som de er tilknyttet. Og netop at opleve det der med, herude der skal vi tilpasse til de forudsætninger, til de behov, til de begrænsninger, som folk de har. Så er det en mulighed for de studerende til at tage den rolle på, så det er at tage deres professionelle identitet med og sige, jeg kan faktisk godt det her. Jeg har min sygdomslære på plads, jeg har min forståelse for patienten på plads, og nu skal vi så forsøge at anvende og integrere ud i den virkelighed, som vi selv snart står i. Det her med, at man har noget, der er sjovt, og man egentlig ikke oplever som hårdt, når man laver det, men man kan godt mærke bagefter, at man virkelig har haft pulsen op, og man sveder helt vildt meget. Man kan måske endda mærke, hvad for nogle muskler man har brugt. Men man fjerner ligesom fokus fra, at det er en træningsøvelse til en specifik muskelgruppe, og gør det til sådan et helhedsorienteret kropsfokus, med fokus på sjov også. Der er et stort potentiale for, at tilpasset holdspil bliver en del af en etableret del af fysioterapeutuddannelsens curriculum og undervisning. Det, at der kommer eksterne deltagere til huset og til vores studerende, kan være et udefra-perspektiv, som kan bidrage positivt og kan få vores studerende til at blive forstyrret i forhold til, at der også er en verden udenfor, og at der er en verden, som arbejder vidensbaseret og forskningsbaseret med tiltag, som egentlig er fysioterapeutiske i vores optik, men hvor der kommer et udefra universitets- og vidensforskningsperspektiv på det også. Det har været møgskægt. Det har det virkelig. At få nogle nye oplevelser med de her spil. Også nogle spændende oplæg, de har holdt. Det er jo genialt egentlig, for du kan tilpasse det til alle målgrupper. Hvis borgeren synes, der er noget, der er sjovt, så bruger vi bare det også. Man kan hele tiden udvikle på det. Det er ikke sådan, der skal ikke være et resultat. Og det tror jeg, det er virkelig godt for alle, der læser fysioterapi, at prøve at opleve det.